Alle mine Mikkel 3'er ting er jo mega billige lige nu. Dog slutter alle tilbudene altså nu her. Men jeg vil gerne give jer en sidste chance til at købe til de her billige priser. Så alle sammen skynd jer ind på mikkeltreershop.dk eller det øverste link i beskrivelsen, så kan I stadig nå at købe, mens det er så billigt. Skynd jer lige at sige det til mor og far. I får lige den der sidste chance her. Prøv at se, hvilke lækre ting der er. Der er den her mega bløde lækre hoodie. Der er den mega seje LED-lampe her. Og der er også den hoodie topmer på der om bagved. Og så er der også en masse andre lækre ting. Så skynd jer ind til det øverste link i beskrivelsen. Jeg pranker Emil i Minecraft, I hørte rigtigt. Det er endelig blevet tid til, at vi skal pranke Emil igen. Og denne gang er det med de ondeste pranks nogensinde. Så I kan godt glæde jer til at se hans reaktion, okay? Så er det for at se hele videoen igennem. Og så husk nu lige, at målet i år er at ramme 80.000 subscribers på den her kanal. Og det kan jeg kun gøre med jeres hjælp. Så subscribe lige, hvis du ikke har gjort det. Så kan det være, at du bliver rent subscriber. Og det er jo helt gratis. Så subscribe lige. Nyd videoen. Nå, men jeg tænker, at jeg lige hurtigt skal på 7-Eleven og have noget kage og noget kaffe eller sådan noget der. Og lige et lille stykke rundstyk eller sådan noget der. Det er godt, Børge. Børge, du bakker bare. Du er næsten på parkeringspladsen. Hvad? Emil? Hvad så, Mikkel? Hvordan er det, du ser ud? Ej, nej. Emil, hvad laver du her? Og hvorfor har du det der tøj på og den der hat og alt muligt? Jeg har fået nyt arbejde som lastbilchauffør. Prøv at komme, Mikkel. Arbejde som lastbilchauffør? Du kan hilse på min kollega, Børge. Ja, han smutter. Ja, Børge, du kan selv se her, Børge. Du holder ikke inde i... Børge, hvad laver du? Ja, Emil har ikke givet dig tydeligvis ikke mere, vel? Ej, Børge, han... du har ikke fri. Han smutter bare. Ej, nej. Ej, prøv at se, han blev mega glad derovre. Ej, Emil, det ser ud til, Børge, han har fået nyt arbejde. Det er løgn. Nå, Emil, det er... Emil, altså, du har fået nyt arbejde som lastbilchauffør. Hvad har du gang i? Jamen, vi er lige ved at køre smog her ind til 7-Eleven. Smog her? Ej, wow. Okay, du har mange smog her. Wow. Ja. Okay. Mikkel? Ja? Jeg har en lille idé. Jeg gider faktisk heller ikke arbejde her mere. Det kan være, hvis vi springer den her i luften, at der kommer smog her i regn. Nej, Emil, hvad laver du? Er du sindssyg? Du kan jo ikke hvad bare... Hvad mener du? Ja, nu er alle småkatte væk, Emil. Det var sådan. Dygtig. Jeg kom til at springe dem. Dygtig. Okay, Emil, kan du lige blive der en gang? Det er fordi, venner, at jeg har en plan om at pranke Emil for vildt i dag. Og ja, jeg har nogle ret vilde pranks i ærmet. Blandt andet, så skal jeg prøve at prank ham som en vampyr. Og han hader vampyr. Han har haft mareridt om vampyr og sådan noget. Så jeg glæder mig vildt meget til at se hans reaktion. Og I kan bestemt også glæde jer. Så sørg lige for at se hele videoen igennem. Og Emil? Mikkel, hjælp! Emil, hvad laver du? Emil, det har jeg sagt til dig før. Det er verdens farligste plante, den der, ikke også? Hvis du står under den i 20 sekunder, så dør du. Ja, fordi man drukner. Ja, men kan du nævne en anden plante, man skal stå under i 20 sekunder, før man dør? Nej. Vel? Ja, det har du da ret i. Ja. Kan du kun holde vejret i 20 sekunder? Ja. Nå, men jeg kan holde... Hvad? Hvad skulle du til at sige? Jeg kan holde vejret i et minut. Det bliver mega sjovt lige om lidt, så se lige resten af videoen færdig. Men jeg vil lige lave dagens subscriber inden. Og i dag er det Felix, som skriver like og sub. Og Felix har fuldstændig ret, venner. Altså like og subscribe lige. Det tager kun 2 sekunder, og det gør mig rigtig glad. Så skynd jeg lige at gøre det, så kan det være, at du bliver dagens subscriber i morgen allerede. Børge, nu ved du hvad, var? Børge, jeg gider faktisk ikke engang at se på dig. Hvorfor står du og handler med blomster nu? Emil, han er blevet... blomsterhandler. Han er blevet blomster, eller han gider ikke din lastbil mere. Nej. Emil, hvad laver du? Du er sindssyg. Ej, Emil, det er jo synd for Børge nu. Ved du hvad, Emil? Skal vi ikke tage hjem til dig? Vi tager hjem til dig, simpelthen. Okay, jeg har lige trukket mig lidt fra Emil. Vi er jo på vej hjem til ham, og I kan se, at jeg er gået kreativ, og det er fordi, vi allerede skal til at prank ham nu. Og der pranken, den er lige herovre, men Emil, han er stadig herinde. Han skulle følge efter mig. Emil? Emil, hvad? Altså, den her mig. Nej, ad. De her måske. Så. Og så mangler jeg lige hurtigt den her over. Sådan der. Emil, hvad har du gang i? Jeg er ved at prøve tøj, Mikkel. Emil, vi har slet ikke tid til at shoppe i Gladbycenteret. Altså, vi var på vej hjem til dig jo. Nå ja. Ja, men Emil, nu følger du lige efter mig, fordi du har faktisk mulighed for at vinde noget. Okay? Hvad kan jeg vinde? Du kan vinde en småkage. Har du lyst til det? Jeg vil gerne vinde en småkage, Mikkel. Ja, nu kan man sige, du har jo ikke rigtig flere småkager tilbage. Så, ja, det er okay. Ikke noget, du skal grine af, kammerat. Så skal du bare... Du skal bare gå herop, og så skal du bare hoppe derned.
Sådan der, ja. Au. Super. Og så kan du se, at du ligesom er i noget her, ikke også? Og hernede for enden her, der er der nemlig din præmie. Ja, ja, ja. Oj. Hvorfor er der sådan noget grønt noget her? Er det saftevand? Da, må jeg smage på det? Nej, Emil, det må du ikke, det må du ikke. Det er nemlig fordi, at det er syre! Ah, ha, ha! Syre? Ah, ha, ha! Nej! Ha, ha, ha! Nej, Emil! Jeg kan ikke komme op! Nej, Emil! Sådan der, Emil! Syren kommer, syre? Emil! Det er syre, det der, Emil, og den er på vej ned mod dig! Ha, jamen, jeg dør jo af det, Mikkel! Åh, nej! Ja. Sådan der! Oh my god, Mikkel, jeg dør jo! Nej, Emil, hvis du er god, så dør du ikke! Yeah. Oh my god! Okay, den er tæt på dig nu, Emil, den er tæt på dig! Yeah. Den er lige hælen af dig! Og Emil, smukke! Åh, nej! Yes, jeg fik min smuk af. Okay, Emilie. Jeg tror lige, jeg slukker din ild. Så tak, Emilie. Ja, det var så lidt. Godt. Jamen, vi skal jo sådan set hjem til dig, Emil. Så yeah. Lad os bare tage derhen. Kom. Ej, Emil, det er jo mega uhyggeligt. Hvorfor bor du i den døde by? Det er fordi, det er mega billigt at bo her, Mikkel. Og der er ingen andre, der bor her. Eller i hvert fald af, hvad jeg ved af. Er det dit hus, der? Ej, Emil, jamen, selvfølgelig er der ikke nogen, der bor i den døde by. Altså, det er jo mega uhyggeligt, og der er sikkert spøgelser og alt muligt. Ja. Ja. Og så vælger du stadig at bo her, eller hvad? Ja, sådan. Så ja. Nå, ja. Velkommen ind. Jo, tak, Emil. Jo, tak. Det er mit ydmyge hjem. Ja. Jamen, det... Det er lidt mørkt, men altså... Det er da fint. Men Emil, jeg har faktisk ikke tid til mere. Jeg skal på... Ben, hvad skal jeg finde på? Jeg skal på ferie, Emil. Er du på ferie? Ej, ja, hvor hyggeligt. Hvor skal du hen? Tyskland? Tyskland? Nå, men god tur, Mikkel. Tak, Emil. Hej. Ja, endelig smuttede han. Hvad er det, han siger? Nå, okay, venner, det er fordi, at nu... Da jeg smutter jo slet ikke. Nu skal jeg jo til at prank Emil for sindssygt. Så jeg gør lige sådan, så Emil han ikke kan se mig. Hvad der foregår derinde? Okay, han sover, tror jeg. Okay, jeg gør lige, så han ikke kan se mig. Og så hopper jeg ind til ham igen. Sådan der, venner. Nu kan Emil altså ikke se mig eller høre mig. Så jeg kan simpelthen gå ind og gøre sådan her. La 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 la. Og så vågner han ikke af det. Men vi kan slå ham i stedet. Hvem det er? Hvem det er? Oh my god, det her det bliver rigtig sjovt med dig. Hvad laver han? Ej, puha. Okay, venner. Jeg skal lige lave en plan for mine pranks, okay? Fordi, I kan prøve at se her. Jeg har den her... Jeg kan blive vampyr. I kan prøve at se her. Derude i venstre side, der står vampyr. Jeg kan simpelthen blive til en vampyr. Og det gør vi lige om lidt og forskrækker ham med det. Men vi skal selvfølgelig lige inden lave lidt sjov. Og der tænker jeg, at vi skal bruge ild, fordi at... jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, men alt det her, det er ild. Eller det er uld. Så vi sætter bare lige... vi sætter ild herinde ved ham. Ej, vi sætter det her udenfor. Sådan der. Godt, så må vi se, om han kommer ud fra sit hus og ser ilden. Hov, ej, den slukker med det samme. Sådan der, vi sætter lidt mere. Sådan der, super. Det her brutterum, det er godt nok ved at blive lidt lugtende. Nå, men det kan da være, at jeg lige skal til... Nej, hvad sker der? Vent, hvem har gjort det her? Der plejer aldrig at være ild her, andet end i mit lille bålsted her. Nej, mit hus, det må ikke komme hen til mit hus, lad være, jeg beder jer. Det kan være, at jeg lige skal sætte en masse vand egentlig, sådan der. Øj, hvor kom det vand fra? Jeg ved, om jeg så kan få en pool indenfor, hvis jeg sætter ild her. Nej, hvad laver han? Jamen lærer, så må der gerne komme lidt vand. Hvad laver han? Sådan der. Okay, jeg tror, jeg bliver nødt til at bruge en command, det her, det er simpelthen... Så har jeg en... Nej! Mit hus! Nej. Sådan der, okay. Nu har jeg fjernet alt ild. Nå, jeg kan reparere det med den eneste blok, jeg har på mig lige nu. Sådan der. Jeg går lige ind i prutterummet igen. Hvor er han dum? Uha.
Ej, var min brutter så kraftig? Ej, fy for den. Oh my god. Det lukker heller ikke så godt. Ej. Okay, okay, venner. Nu pranker vi ham simpelthen med... Hvad skal vi pranke ham med? Vi pranker ham med creeper, og så lige efter det, så bliver til en vampyr, og så overrasker jeg ham. Okay, det her, det bliver virkelig, virkelig sjovt. Så vi tager en masse creeper. Sådan der. Hjælp! Politi! Hjælp! Hjælp! Oh my god, hvad sker der? Jeg drømmer. Det er det, jeg gør. Jeg drømmer. Bare roligt, de er ikke ægte. Og... Au. De er ikke ægte. Og ja, han døde. Det var ikke særlig godt. Det var ikke særlig godt. Vi teleporterer ham herover til igen. Det var ikke særlig godt, det der. Sådan der. Ej, hvad laver han? Ej, jeg sad lige på toilet. Jeg er tilbage igen. Jeg skal skynde mig ind til politiet, det er helt sikkert. Nej, de skal høre omkring det her. Den døde by er hjemsøgt. Den døde by er hjemsøgt. Nej, jeg er fanget. Nej, jeg bliver nødt til at bygge en satellit. En satellit? Hvad tænker han på? Okay, venner. Nej, det er ikke særlig godt. Jeg tror, det er på tide, at jeg bliver til vampyr, så det bliver lige hurtigt til heromme. Jeg gør lige sådan der, så bliver vi til vampyr. Prøv at sidde her engang. Oh my god. Venner, nu er jeg blevet til vampyr, og Emil, han kan se mig igen, så vi skal bare lige have fundet ham. Oh my god, jeg kommer til at prank ham for sygt. Hvad var det? Hvad var det, der slog mig? Emil, du drømmer. Hvad laver han? Du drømmer ikke. Nej, det er en vampyr. Du drømmer ikke. Mikkel, hjælp. Vi finder lige rundt nogle ting her. En kiste og sådan en der. Hey, du skal blive her. Du kan ikke se mig nu. Du skal blive her. Jeg glemmer mig. Hey, du skal blive her. Kom med mig. Sådan der. Og du skal ligge der i den der. Ellers tak. Nu! Men er du en rigtig vampyr? Ja! Det tror jeg ikke på. Og du bliver også snart til en vampyr. Fordi så skal du ligge dig i den der stol, og så giver jeg dig en sprøjte. Sådan en her. Nej, det gider jeg ikke, din dumme vampyr. Du kan selv være en dum vampyr, Emil. Jeg gider ikke mere. Eller... Emil. Du sagde, Emil, hvor kender du mig fra? Okay, Emil. Ved du hvad? Det er mig, Emil. Det er mig, Mikkel. Hvad? Se selv. Det er mig. Mikkel, du er her nu. Der er en vampyr et sted. Nej, Emil, det var mig, der var vampyren. Hvad? Har du pranket mig? Ja, jeg har pranket dig sindssygt meget. Ej, din bums. Og prøv at se, så... kan man sidde her i? Okay, det kan man ikke. Men ja, du er blevet pranket, Emil! Og ved I hvad, alle sammen? Husk nu lige, at det er altså... Ja, I har en sidste chance til at købe alt mit merch til de der vanvittige lave priser. Så skynd jer ind på det øverste link i beskrivelsen. Sig det lige til mor og far, okay? Det slutter nu her. Så skynd jer ind, før det er for sent at købe til mega billige priser.